Tryk i den mund! Hvor er Karsten? Giv David den ene. Jeg kan ikke mærke det alligevel. Filmer du? Kom ud Ja. med. Var det vipperhejser, hvor det... David, Jeg ved det ikke. slå Sten. Ja. Ej, for helvede. Ej, det er fandme... Det er simpelthen for sjovt. Yeah! Den her fyr, gør det ondt? Nej, det er vi to. Nej, det må ikke gå ondt. Det var ikke godt. Du skal stoppe på samme værelse, så jeg får hele natten. Din vægting af det. It's the best time of my life. That's fucking great. Gør du også det, uden at have lavet på? Kom bare. Der er ikke lavet på. Kom bare! Jeg håber ikke, der er nogen, der vil nogensinde... Nej, lige så alligevel mig, der vil pive os, ikke? Jeg sendte det sådan en til min mor. Nej. Ikke flytte dig. Jeg har fået helt besiddet af. Lige lære situationen at kende først. Så jeg ikke flytte dig, mand. Det er du udsporsen. Nå, det er sted. Kom, skal vi skride? Ja. Kom, skrid. Ja. Ellers er du fløjt flot.